Hej. Nu har jeg lige lavet madprogram igen, og den her gang, der var jeg lige lidt tilbage i gemmeren. Jeg plejer altid at vise den der, men i dag har jeg taget den her. Det er faktisk den samme bog som den anden. Det er bare min første kokkebog. Og det er lidt sjovt, jeg kigger lige inden i den. Her står der, Arvid Jacobsen, ungkok, LD 12. 1976. Ja, gastronomisk idékok. Hvilken den holder mere? 76, der følte jeg 18, kan jeg huske. Kingston, Jamaica i Mellemamerika. Ja, det er sgu lange siden. Og her i der stod jeg lige og bladrede lidt og kiggede. Sådan. Jeg kunne egentlig også bare tænke mig, at vi lavede, hvad hedder det, svinekarambolage, som står en masse om. Og det synes jeg faktisk, det er en vældig fin. Ikke i dag. I dag vil jeg lave noget, der hedder en specialitet. Og det er fakta. En svinemørbrad, den ligger her på bordet, fordi når man skal stege svinemørbrad eller stege bøffer generelt, så siger man, at det skal have samme temperatur som rummet, man steger i. Så tag lige ud for køleskabet på panden, det er ikke noget, der har gjort det. Fakta! Svinemørbrad, en 50'er, det er fint nok, det er billigt. Jeg skal op og købe stegemargarine. Shit happens. Fakta sælger ikke stegemargarine mere. Jeg ved ikke, man skal skifte butik nu. Nu kan man kun få steger og bag. Og det er egentlig lidt træt af, det der er meget smart det her, som man kan bruge det på franskbrød og sådan noget. Det gjorde vi også, da vi var bedte, vi boede på Hirsholm. Der fik vi stegemargarine på franskbrød. Og på rundstykker. Det var guffeluffe. Men i dag, der skal vi altså lave specialitet. Og det hedder altså en paprikasauce. Og hvordan man laver paprikasauce, så kommer det senere. Og hvordan man pusser en svinemørbrad, det er de fleste, der ved, men jeg viser lige igen for alle de der bitte piger, som måske lige er flyttet hjemmefra, som ikke lige kan de der ting. Og stå og læse i en bog, det kan være lidt trælst og sådan også. Jeg viser det i simple træk. God mad nede på jorden. Jeg står lige og kigger på solsorten udenfor. Bum. Kæft, det lyder åndssvagt, det der bum. Men det hører man. Alle de unge, de siger, de kan faktisk kun sige hallo eller pas. Og nu også, bum. Her er der en svinemørbrad. Jeg skal have en tynd kniv. Sådan en bitte en i forhold til den store. Man kan ikke pusse. Ja, det kan man godt. Man skal også have en udbener kniv. Men de her, de er rigtig gode til at tage sølvsener med. Det her, det hedder altså en mørbrad. Og den har et hoved, og den har en hale. Og så har den her på siden noget, som hedder en bimørbrad. Det er den, man altid lige trækker af. Sidder her. Den var faktisk her, kan jeg se. Den nok sparer væk. Jeg var ikke møg bimørbrad på den. Jeg er ikke vild med den helt skarpe kniv. Ikke fordi jeg er bange for at skære mig. Men fordi jeg synes, den godt kan gå ned i kødet. Det kan ikke lide. Her sidder sølvsenen altså. Det er den, der sidder. Jeg ved ikke, man kan se det her. Det er den, der sidder der. Det ved alle jo selvfølgelig godt husmøder og sådan noget. Men det er bare, det giver sådan en. Og så tager man lige og trækker her. Sådan. Og her. Og lader kniven sådan køre lidt op af. Ikke en sløv kniv. Og så her. Hen er der. Ikke en sløv kniv, men. Sådan, så den ikke, den kan godt finde på at drøne ned i kødet, og det er ikke særlig smart. Den er fin. Så skal jeg skrue ud bøffer. Der tager jeg min lidt større kniv. Trancherkniv. Apartkniv. Kært barn har mange navne. Jeg kan ikke lide, at det bliver for store. Nu kommer der en masse gode råd. Og det her, det er ikke et program til diskussion og sådan noget. Det kan man godt, men jeg gider ikke modkastning. Jeg kan bedre lide det her, det er sådan noget hygge. Fordi der er mange måder at klappe dem på. Nogle bruger en hammer, nogle bruger en håndflade. Og jeg skal bruge en plastikpose. Jeg tager en plastikpose og lægger her. Og så tager jeg 2-3 stykker her. Og vender dem lige med poren opad. Og her. Og lige trykker dem lidt sammen. Så er der nogen, der vil sige, at det er fint sådan der. Jeg kan godt lide, ligesom, de lige, alle kød skal faktisk klappe, som man siger. Og så tager jeg min kniv, og så tager jeg bare skaftet.
Sådan. Svinger lige pladsen over. Lægger pladsen over, det er for, at det ikke skal sprøjte og alt sådan noget. Og så vender jeg folden ind på mig selv, så det heller ikke sprøjter ind på tøjet. Frossen. Når man skal skære bacon, så er det bedst, at det er let frossen. At det er tøet helt op, så bliver det sådan noget gummi, man skærer i, og så er det altid svært. Men det er altid godt at have en skarp kniv. Men imens, så kan vi lige lave noget champignonser. Og så er der nogen, der nok vil spørge, skyller du champignon, eller skyller du ikke champignon? Og så vil jeg sige, enten så kan man skylle dem, eller så kan man ikke skylle dem. Og jeg vurderer altid, at de 12 kroner, er de pæne, så skyller jeg dem altså ikke. Så står jeg bare lige og pusser dem lidt. Fordi en våd champignon, den er satanede med ikke til at stege, så den bliver brun og gylden. Det er det nok, men det er ikke godt. Og se sådan en som den her, herover. Prøv at se, den er jo flot. Der er ikke noget kold, en bit det ind der. Og nu vil jeg sige, nu har jeg spist champignon, stigtet champignon i ja, siden 75 eller sådan noget. Jeg har aldrig været syg. En champignon, den består jo af 80% vand eller væske. Og det, hvis ikke en champignon, den bliver brændt, som det hedder på panden, så er det en stor sejlads på panden. Og så får man kogt champignon, og det kan jeg ikke lide. Jeg har en skarp kniv, og jeg har ikke en sløv kniv, men det er en løvemesser. Og når jeg skal skære en champignon, et spækbræt, det kan jeg ikke. Men den her kniv, vil jeg nok sige, den er for skarp. Så det gør ikke noget, den er lidt sløv. Og jeg kigger lige hver gang, om de skal renses. Fordi kan jeg slippe med at rense dem, så vil jeg godt nok helst det. De er jo flot. Dem her, i hvert fald indtil videre, så skal de ikke skylles. Også pind. Ja, der er lige lidt der. De trives bedst i kolort. Hestemøg. Nu tror jeg, der er ved at være nok. Ja, der er lige lidt der. Skrumper jeg også et. Nogle tocylinder. Ja. Finito trabajo. Det er spansk, det betyder færdig arbejde. Mørbrødbøffer. De skal paneres, som det hedder. De kan vendes i mel eller rasp, men jeg plejer bare at vende med mel. Og igen, der kan man også komme til at sådan, nogen, der stiller sig, hvorfor panerer du dem? Hvorfor vender du dem med mel og sådan noget? Der er mange delte meninger om det. Det er for at holde på kødsaften, det er for, at de skal blive brune og hvad ved jeg, de får en bedre smag og sådan noget. Det er lige meget, det er hyggemad. Og det er ikke slankemad. Og skal der, mand. Løg, det har jeg vist mange gange. Jeg piller det bare. Der skal nemlig løg i, hvad hedder det? I paprikasauce. Ligesom med karrysauce, det var der, hvor vi brugte løg og æbler. Og der sigter vi, det hedder passerer vi, de der ting fra løg og æbler. Det sigter vi fra. Det gør man ikke i paprikasauce. Det er jo ikke noget at fortælle en gang. Oh for shit. Nu kommer vi til at skære på blodrillesiden. Det går ellers mig op. Jamen, det er nok, fordi jeg skal passe alle de kameraer. Og det er jo ikke store stykker, men heller ikke bitte stykker. Man kommer ikke til at pive af at skære løg, hvis man er hurtig nok, så når man det ikke. Der i 76, der var der altså ikke tøj, slet ikke man gik om. Der gik man trods alt i kokketøj, den her hvide ind med sort dutter som knap og sådan. Det har jeg et billede af, hvor jeg står i kabyssen. Og jeg skal sige, at det her billede, det er fandme ulækkert, og sådan vil det slet ikke foregå i dag. Men man skal huske på, dengang, da vi sejlede, der var komfuret, klaveret, det var jo sådan et oliekomfur. Der skulle vi ud og pumpe petroleum hver eneste morgen ud i maskinrummet for at få gang i det her petroleumsfyr. Jeg kan huske, at jeg startede med at sejle til Grønland, og jeg går ud fra, at Leif lytter med her og ser med min gamle lærermester. Du må gerne kommentere, hvis du kan huske det, Leif. Det var sgu egentlig tid. Og hver morgen, vi tændte klaveret op på Grønland, så kom faktisk hele besætningen ind og lige skulle varme røvballerne op af komfuret der. Og det skulle startes op med luft, altså, og så snurrede ilden rundt, og så var det sådan nogle sorte ringe, ligesom det var i oldemors komfur og sådan noget med at putte brænde i og sådan noget. Det er sgu stadigvæk kort, det er bacon. Og sådan en skarp kniv her, det kan jeg ikke lige at bruge i hvad hedder det, frosten bacon. Der har jeg en, der købte ned i tieren. Det er ikke fordi den er sløv, men den er sådan mere grov i metallet.
frem for den her twilling, det er sådan lidt, den er sådan lidt mere rå, og den skærer sgu bedre i bacon. Og altid når man skærer bacon, så vender spækket nedad. Ja, det må I jo selv om, men det gør man. Jeg skærer lige fra endestykkeren. Det er alligevel stejt nok, eller grovt nok, eller frossen nok. Der er flere, der har mistet en finger på det her. Og jeg vil faktisk sige, at det er rigeligt. Og svært skal jeg af, eller spækket. Det er til paprikasauce. Der er nogen, de kommer bare paprika i og margarine, så er det paprikasauce. Det er der aldrig på nogen måde at være. Tern ligesom løgn. Nogle siger, hvorfor skærer du ikke to stykker ad gangen? Fordi det er for frossen. Og så tager fem skiver ad gangen. Strygestål. Efter købte på Grønland. Når strygestål ikke virker mere, så kalder man det for strygejern. Hvad skal man gøre sådan der? Det tog 3 år for at lære. Ja, det hjælper sgu. Love bacon. Nu skal vi til at lave sovs. Hver eneste gang, jeg laver en madfilm, så er der nogen, der siger, hvad er det, du lægger på komfur? Hvorfor gør du det? Hvad er det godt for? Hvad skal det ene og det andet? Og jeg siger det igen. Det er ganske almindelig kaiken roll. Det engelske betyder køkkenrulle. Det er et induktionskomfur, og det er bare en glasplade, hvor der sidder nogle store elektromagneter under, og når der så kommer en jerndims på, så opstår der et kæmpe magnetfelt, og så går det hele i selvsving, og det hedder varme. Jeg lægger det her på mit komfur, som man kan se, så er det pænt og uden ridser. Nogle af de komfurer, jeg har set, de er sådan helt mælkehvide ridser. Og det synes jeg er synd, fordi jeg synes egentlig, at komfur det er pænt møbel også. Så jeg kommer lidt på hister her. Og nej, de bliver ikke varme. Man kan lægge hånden på, lige snart man tager gryden, og så kan man lægge hånden på komfuret. Det sker der ikke noget ved. Og når der er jul, og vi laver kleiner, hvis vi har tid til det, så lægger man bare en stor avis hen over hele komfuret. Så bladrer det ud med fjert, og så smider man bare helt lort i skraldespanden. Og så er det bare pænt igen. Så er der også, når man skal lave sådan noget bacon-halløj der, så siger man også, bacon er der jo meget fedt i, så man kommer ikke fedtstof i gryden, men det gør jeg, fordi jeg vil gerne have en god sovs. Men vi kan sagtens starte op med det, uden fedtstof. Kan ikke forstå fakta, at de ikke har margarine mere? Prøv at høre, som det snor. Det er magnetfeltet, der kører. Og jeg vil sige, dengang jeg stod i kabys og alt det der på skibene og på store hoteller og sådan noget, der havde vi mange steder gaskomfurer. Det er lynende hurtigt, men som man siger, det fjætter lidt, det sviner lidt. Et induktionskomfur er akkurat lige så hurtigt som et gaskomfur. Når man skruer ned, bup, så er det slukket for ligesom gassen. Vi skal have en grydeske, man bruger ikke piskris, i saucer, hvor der er noget i, som jeg også har sagt før. Jeg tager den lige op alligevel, for en sikkerheds skyld. Og til paprikan, der var jeg jo i Tyskland og hente det milde, men jeg har også noget af det vilde. Det er den rigtige paprika fra Deutschland. Og den er sådan lidt stærk. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal lave. Om jeg skal lave paprikagryde, eller om jeg skal lave den her specialitet. Nu er det holdt op med at syde. Det er det, som jeg også sagde fra filmsiden, at det er på grund af vallen, som er i margarinen. Altså salt og så vand. Det skal lige ud af det. Nu kommer jeg baconen i. Der kommer løg i. Bacon og løg. Rørene var ikke brændt, men alligevel lidt. Det er faktisk akkurat det samme som brændende kærlighed, det her. Ja. Kartoffelmose, så det her, så er det brændende kærlighed. Men det er det ikke i dag. Det jeg sagde med det her paprika. Det her, det er noget stærkt paprika. Det skal man altså lige passe på med, fordi det kan altså godt være, som jeg også plejer at sige, det kan være, at der sidder nogen ved bordet, som ikke bryder sig om noget, fordi det er sindssygt stærkt. Jeg ved ikke, om det er Carolina Reaper, de har kommet i, men det er for stærkt. Det her, det er bare en paprika, som er god og mild. Og Tyskland.
Det er bare den rigtige paprika. Lad mig se, rævehalen, den sætter sig. Det må den ikke. Nu skal der paprika i. Jeg tager altså lidt af den stærk. Og igen, hvor meget... Jamen, her vil jeg ikke sige en røgfuld, håndfuld, en håndfuld, en røgfuld. Her siger jeg bare lidt. Så er det rigeligt forsat. Den her, der kan man bare dynge i. Og ligesom med karrien i karrisovsen, så skal det brændes, som det hedder. Husmoren skal svitses, men det er også fint nok. Og når det her det er færdigt, ligesom med karrisovsen, så skulle æbler og løg op af karrisovsen og passeres fra, som det hedder, stegtes fra. Det skal det her ikke. Det skal bare blive i sørsen. Heller ikke glemme kaffen. Og de der champignonser, de har altså ikke noget med det her at gøre. Sovsen, det er på løg og på bacon. Nu er der pommes paprika i. Og ligesom med karrien, det var ikke mig, eller det var den onde lyd med mig. Det her, det passer til de fleste. Nu skal der mel i, så vi kan få den her Bømanje, Børge Jensen, melbolle. Og så er der det med løg og bacon. Det trækker melen ind i kødet, ind i løgen. Så det skal altså stå længe, inden den får tykkelsen, som jeg også har sagt tidligere. At mælkesovser, sovse, de har med at stå og blive tyk, når de kommer hen på bordet. Så er den der. Skal der mælk i? En hel bechamel. Bechamel. Sødmælk. For mig er det, vi skal ikke. Det er bare en dunkfuld. Ungerne, de kaldte det for en mælkebøt. Kært barn siger mange navne. Det ramte sgu flet. Du. Han må ikke bruge piskeris. Det gør det en lille smule. Så bliver det aldrig færdigt. Det er for at slå melet ud af alle de der stykker. Nu. Se, nu begynder den at blive tyk. Og igen, som jeg sagde sidste gang, mælkesov, så skal have meget salt. Men nu er der bacon i, der er det jo salt i. Det er jo salte kød, som er røge. Koldrøge. Ved 18 grader. Det er lige godt delen til, at jeg ikke selv har lavet det bacon. Jeg har ikke tid. Men salt. Peber kommer jeg ikke i. Det er stærkt paprika. Det skal nok sætte sin præg på bordet. Det er jo sådan, det er lige før, man kan kalde det for en velouté. Eller velouté. Gummisauce, som det også hedder. Se, så tyk den bliver nu. Rydske. Jeg glemte egentlig at sige noget med karis, boller i karis sidste gang. Hvis der er for lidt karis i karisovsen, så kan man altid lige tage noget karis op i en kop og røre op med noget vand, og så kommer det i sovsen pletvis. Det er også rigtig godt. Den her sovs, det er altså nu en paprikasov. Den sovs kan man servere. Man kan stege de her bøffer, det skal jeg nok lige vise Bette Pia og Kneider, som har flyttet hjemmefra. Og så kan man servere den på fad, og så kan man tage sovsen her og hælde hen over bøfferen, så det bliver pænt. Det hedder egentlig, at man maskerer sovs, eller hold kæft, man maskerer kødet. Og så kan man drysse noget persille hen over, så det bliver pænt. Jeg har ikke persille nu, det står i drivhuset. Ja, man skulle næsten gøre det. Så kan man gøre det, at man simpelthen hytter alle mørbrødbøfferne ned i gryden. Det kan man også gøre. Så har man bare det, der hedder mørbrødgryden, og den anden, der lægger man bøfferne ud på fadet og maskerer, og så kan man lægge noget bønner eller gulerød eller et eller andet det. Og man siger egentlig bønner til oksekød og ærter og til svinekød. Skru ned igen, der kan mærke rævehalen. Og det vil vi ikke have. Jeg skal smage. Men jo længere tid den står, jo mere smag får den også af løg og bacon. Smager pap. Og jeg har kartoffelvand i for det sidste. Det er rent lakrids, det er rent guf, det er rent dessert, det smager sindssygt godt, det sovs. Selvom der ikke var noget i det. Bacon, løg og paprika og sådan en dunk mælk. Pas på mælkesovsen, de brænder på. Solsorten sidder og skutter sig derude. Det sner. Nu skal vi have stegt de mørbrad bøffer. Jeg har sat en pande på, og jeg giver lige fuld jøv, stegemargarine, mel. Og nu er det sådan, jeg tager bøfferne med den her pølsetang og vender det i melet.
Det er ikke fordi, jeg er sippe. Jo, jeg er også sippe. Jeg gider ikke, at jeg skal have fingrene ned i det mel. Jeg skal også passe telefonen. Men aldrig lægge en bøf på en stegepande, uden eller før, at margarinen er brun. Er det en oksebøf, så er det noget helt andet snak. Så skal der slet ikke margarine på. Intet. Det skal bare brændes på det rene stål. Og det vender vi tilbage til en anden dag. Nogle de kommer også salt i melen, og så vender det sådan noget. Jeg skulle hellere selv lige have styr på, hvor meget salt jeg kommer på mine bøffer. Og når man panerer, så skal man jo trykke og dutte og alting. Så syder det ikke mere. Nu er det nødebrunt. Men jeg skal være lidt hurtig. Det er jeg egentlig ikke. Og når man steger oksekød, så kommer man heller ikke salt på, siger man i køkkenet for fanden. Det kommer man først på, når den er brun på begge sider. Fordi det er noget med så at hente det kødsafteren i at trække ud og alt sådan, eller det trækker det kødsafteren ud. Men nu er stor ny forskning, de har afsløret det modsatte, og jeg ved ikke hvad. Så lav mad, som du selv bedst synes. Der skulle jeg lave lidt omvendt. Jeg skulle egentlig have lavet sovsen til sidst, så havde jeg mel tilbage her på sovsen. Men igen, i dag, og ligesom de andre gange, så er det noget med at gøre med kamera, rigtig rækkefølge og klip og sådan nogle ting. Salt. Hjemmeknust peber. Og så alt det der med at ikke stikke i en bøf, så render det saften ud og sådan noget. Det gør ikke noget, når det er sådan noget af koteletter og de her dimser. Jeg elsker mad. Skål. Rydde op hele tiden. Vasker af hele tiden. Tag en stegegaffel. Det kunne jeg ikke engang. Brugte også en stemmegaffel. Til gitaren. Så vi lige kan se bagsiden. Skal jeg lidt mere. Kun vende en gang. Det der med at stå og vende og vende og vende og vende og vende. Det duer ikke. Frikadeller og alt muligt. Fisk. En gang. Husk da, man har lært dig med over den onde lyd med så nysgerrig hele tiden. Man vendte den hele tiden, for at man fik skal ud af de gamle kokke der. Ja, vi kan se solsorten, den har simpelthen lagt sig til at sove ind midt i alt frøet på fuglebrættet. Man kan også stege lidt af det her af at komme op i sovsen, men så ligesom så går gassen af lidt af det der. Så kan man også komme champignonserne op i her, og så stege dem. Ah. Det så jeg ikke. Den var færdig. Det var lige før, man skulle gå ud med en bitte puder til den. Vinterhygge. Og sausen, den var her. Den er godt tyk nu. Den store, den er færdig. Den kommer jeg op i sovsen, for jeg får altså ikke tid til at dække pænt andet med fad og persille og jeg ved ikke hvad. Den er også færdig. Væk. Væk. Jeg har lige panden lidt af, kan jeg se. Væk. Nej. Ja. Skal jeg stikke de champignon? Jeg bruger det fjat, der er tilbage. Mørbræderen. Husk paprikasov skal bruges til næsten alt. Kotelet og... Ah, stikflæs, skal jeg ikke. Stikflæs, der vil jeg helst have... Afforsat. Stikflæs, der vil jeg helst have løgsovs. Nogle vil hellere have persillesovs, det siger mig ingenting. Nå, sådan er vi så forskellige. Sådan. Og det hedder muk med varmt. Champignonserne i. Champignon der i det tilfælde her, hvor jeg har travlt, der hvad hedder det, kommer jeg halvdelen op i gulvet, og resten det kommer jeg sådan ved siden af. Steg. Hvis ikke de steger, så bliver hele panden fyldt op med vand. Peber. Altid peber på. Elsker peber. Hjemmelav. Men nu er der også meget peber for de bøffer der, så. Salt. Skal der ikke tørsteges?
Og så dengang man stod og lærer, der stod man jo sat og jonglerer med den pande hele tiden. Så de ting, man lavede, løg og champignon også og sådan noget, det hang i luften hele tiden. Og så fik man også skæld ud. Det skal være på panden, fik man at vide. Og jeg har lavet kartofler. Og jeg kan også godt huske, at jeg har kommet salt i nu. De siger, go u. Så jeg har kommet mørbrænd op i sovsen og rørt det hele rundt. God mad ned på jorden. Tak fordi I kiggede med. Det var dejligt. Og håber I bedte piger eller knejder lige at flytte hjemmefra. I kan bruge det til noget. Jeg skal nok lave nogle flere film. Husk, det er ikke slankemad det her. Så god mad ned på jorden. Mad uden grænser.